Velkommen til ANTV i dag. Der skal vi se nærmere på Psykiatriens Hus i Aarhus. Flere kommuner og regioner er allerede i gang med at opføre eller overvejer at opføre særlige huse, psykiatrihuse. Ambitionen det er at skabe en platform, hvor man kan samarbejde mellem regionens indsats over for psykisk syge og sårbare mennesker og så kommunens. De psykiatrihuse, der allerede findes, har langt hen ad vejen vist sig at være en succes, især for brugerne. Her i Aarhus har Psykiatriens Hus, som er en af landets største, eksisteret i nu snart 2 år. Her kan man få hjælp i dagligdagen og overnatte, hvis man som psykisk sårbar har brug for det. Der er stor fokus på recovery, og man kan få hjælp til at komme sig efter psykisk sygdom og tilegne sig viden og nye færdigheder til at genskabe en god og meningsfuld hverdag. Psykiatriens Hus i Aarhus bygger blandt andet på de erfaringer, man har fra Psykiatriens Hus i Silkeborg, som er det første af sin slags i Danmark. Sådan her lyder det fra Landsforeningen Sind om Psykiatriens Hus i Aarhus. Det vi hører, eller det jeg hører, det er, at det er et super godt tilbud. Brugerne er glade for det, medarbejderne er glade for det, og bedst af alt så ser det også ud, som om det fungerer. Og de brugere, der er der, de får det bedre ved at benytte sig af husets tilbud. Jamen, så kan jeg så endelig sige velkommen til ugens gæst, som er dig, Diane Østergaard. Du er faglig koordinator på Psykiatriens Hus i Aarhus. Jeg vil godt lige sådan helt her i starten overordnet. Kan du så lige prøve at fortælle os her 2 år efter starten. Hvad synes du, der lykkedes så godt ved Psykiatriens Hus i Aarhus? Jo, det er jo altid... Forhåbentlig er man altid glad for det, man selv laver, men jeg tænker, at vi spørger egentlig rigtig tit brugerne af huset, og tilbagemeldingerne synes jeg, vi kan være stolte af. Altså jeg tænker det her med, at mange borgere siger, at de blev mødt i den proces, de ligesom var i, fik støtte eller guidning til at komme videre der, hvor de nu havde behov for at komme videre hen til. De er glade for at være i huset, de synes, det er et hyggeligt hus. Altså, så det er sådan på mange niveauer. Jeg tænker, det er både på det der individniveau, hvorfor er det, vi har et Psykiatriens Hus, at jeg synes, de i hvert fald i talesætter, vi lykkes med. Men også bare det, at de godt kan lide at være i vores hus og siger, at personalet er smilende og imødekommer. Altså, det tænker jeg, det er også en vigtig ting af det. Det er jo ikke fordi, at tilbud og loven og alt muligt er udtømmende, men bare det, at vi i hvert fald også kan give et sted, folk har lyst til at komme. Også når man har det svært, eller især når man har det svært. Så på den måde, så tænker jeg, at de tilbagemeldinger, vi får, så lykkes vi ret godt med det, vi egentlig er blevet sat i verden med. Godt, og det vender vi tilbage til lidt senere, for jeg kan godt lige prøve at skrue tiden lidt tilbage. Som sagt, så har I eksisteret i 2 år. Hvad var det, der førte i sin tid til, at man mente, at der var et behov for at lave en Psykiatriens Hus, som man jo allerede havde i Silkeborg på det tidspunkt, og havde en del erfaringer med? Hvad var det for et behov, man synes, der var? Altså det behov, der i hvert fald er blevet beskrevet, som jeg er bekendt med, det var egentlig, at man havde forsøgt forskellige tilbud, som havde ret god succes sådan i forhold til projekt ligestillet støtte, altså peeruddannelsen og de her ting. Projekt Morpheus, det her, hvor man begynder sådan at kombinere noget behandlingspsykiatri eller regional og kommunal, hvordan vi nu vælger at italesætte det. Det der med, at man begynder at lave nogle tilbud eller nogle projekter, hvor det har haft en god succes for de brugere. Det er i hvert fald det, jeg sådan har fået læst mig til at få fortalt også, at det var der, hvor man sådan sagde, kan vi noget andet? Kan vi lave noget mere, som ikke er et projekt, men noget, hvor det har... hvor man har regionale tilbud, kommunale under samme tag, men hvor man samtidig vil køre fælles ledelse og fælles økonomi, altså det her med, at man forpligtede sig til et fælles træde på en eller anden måde. Og det var så der, hvor ideen om Psykiatriens Hus, og jeg tror faktisk, det hed Borgernes Psykiatriens Hus i starten på nogle af de gamle dokumenter. Så jeg tænker sådan lidt, man har sådan bygget det op niveaumæssigt, eller i faser, tror jeg faktisk mere sådan, til at sige, jamen, så ansatte man en ledelse, og man lavede en chefgruppe, og alle de der ting, der i 2018, for så at åbne dørene for alle vores medarbejdere 1. januar 2019, og begynde der at sige, jamen okay, det her det er rammen, en meget hvid ramme, så nu skal vi begynde at sige, hvad skal der så være tilbud deri? Hvad var det, man manglede altså på det tidspunkt? Altså, hvad var det, man ikke var så dygtige til, når vi både ser på det regionale behandlingstilbud og det kommunale med de sociale tilbud, som jo vidt forskellige bygninger og nærmest forskellige steder i regionen?
Altså visionen var at styrke der, hvor man kan sige, der er jo mange rigtig gode tilbud, skal jo sige, og også mange gode projekter. Det, man ville have som fokus, det var, at det var ikke alle tilbud, der skulle være under samme tag. Det var faktisk der, hvor man ikke kunne stå alene. Altså der, hvor borgeren havde behov for, at behandlingspsykiatrien og sociale tilbud på en eller anden måde gjorde noget fælles. Altså hvor vi agerede sammen. Så det var sådan ligesom visionen ved at sige, jamen vi har nogle gode erfaringer fra nogle af de projekter, hvor vi har gjort noget eller lignende, hvis vi lavede et sted med noget af det her i sig. Men hvad var konsekvensen for brugerne, altså, om man så må sige, på det tidspunkt? Hvem var det, der ligesom faldt imellem to stole her? Altså det, brugerne jo selv siger bagefter, som jo så heldigvis er noget af det positive, de siger, det sker ikke her, eller det i hvert fald, det er jo det her med, at det for det første er jo to sektorer, det er to forskellige lovgrundlag, de står på, men man kan nemt falde igennem, altså hvis det er det, man ligesom... Så det kræver, at man hele tiden tænker den her sammenhængskraft, og man tænker medinddragelse af brugerne og borgerne og patienterne, hvad vi vælger at bruge udtryk. Så det var jo en af sådan opdragende eller visionerne, eller det skulle der være i Psykiatriens Hus. Det var en styrke sammenhængskraft og mere brugerinddragelse. Så hvad var det, der kunne være svært for brugerne? Altså, hvordan var det, man kunne opleve det, før man fik samlet det hele? Jamen helt lavpraktisk. Hvis man var ude i behandlingspsykiatrien, fordi man havde haft en periode, hvor man enten havde været indlagt, jamen så det her med at enten skulle gå skridtene selv, når man ligesom blev udskrevet, eller man fik noget hjælp, som gik nogle af skridtene, men der er jo mange ting, det kender vi jo alle sammen i vores hverdag. Det er jo nogle gange de små ting, det er jo hverdagstingene, der kan vælge det. Jeg husker på et tidspunkt, jeg så en rapport, at genindlæggelser var tit på social indikation. Ikke fordi man egentlig psykiatrisk havde fået det markant værre, efter man var blevet udskrevet, men fordi man ikke kunne overskue den virkelighed eller hverdag, man var blevet udskrevet til. Så det her med at få det til at gå på to ben, og få det til at imødekomme borgerne, sådan at de faktisk, om ikke andet, får hjælp til at kunne overskue den hverdag, de skal hjem til igen. Det kan jo være lige fra, at der ikke er blevet ryddet op i lejligheden, fra da man blev indlagt, hvis det er gået stærkt, eller det har været voldsomt. Det kan også bare være det her, eller ikke bare, men at der er muggen med i køleskabet, eller man faktisk ikke kan huske, om man i en psykose, inden man bliver indlagt, har opsagt lejlighed og studie, eller det her med at få samlet op på, hvor er jeg egentlig henne? Hvad skal jeg gå i gang med først? Mange har jo rigtig mange ressourcer, og så har de også nogle udfordringer. Mm. Så det er det der med at få dem sat i spil. Og det var sværere før, at man fik, om man så må sige, samling på det hele. Der var i hvert fald nogen, som røg tilbage i, hvad kan man sige, i den opadgående positiv kode i vej, så røg de ligesom tilbage, fordi de ikke havde den her mulighed for at få det samlede hjælp, eller hvordan? Vi prøver i hvert fald nu og med vores forebyggelsestiltag, og nogle af dem, vi også skal snakke om senere, det her med, at de har i hvert fald nogle muligheder for at gøre noget andet, end at blive genindlagt. Mm. Tilbuddet er for nyt nu til, at vi kan sige, at den kurve har vi bare knækket, og det kører. Men borgerne i tale sætter i hvert fald, jamen jeg har faktisk ikke været indlagt siden. Jeg plejer at have 4 indlæggelser om året. Det har jeg ikke haft de sidste 2 år. Eller. Så det er jo meget på individets erfaringer. Yes, og de der individets erfaringer, altså borgernes egen erfaring, dem vender vi lige tilbage til lidt senere, når vi kommer til at snakke om sådan de enkelte ting, I ligesom har fået samlet i huset. Jeg kan godt lige tænke mig at se et klip, som vi har med rådmanden for 1,5 år siden, altså kommunens rådmand på området, der jo havde nogle forventninger til, der i hvert fald var den hovedårsagen til, at I hvad kan man sige, kom til at eksistere, og det kan vi lige prøve at se her. Der er altså mennesker, der er kommet klemme i, at de systemer, vi har lavet, ikke har hængt godt nok sammen. Og det er det, Psykiatriens Hus skal forsøge at bygge bro med, ved at vi har et sted, hvor de kommunale og de regionale indsatser, de kan mødes. Så hvad skal man sige, vi forhåbentlig kan få fjernet en masse af de tilfælde, hvor indsatserne ikke rækker i dag, og hvor der kan være tvivl om, hvem er det egentlig, hvor er det den rigtige dør at gå ind af. Ja, det var altså en klar forventning om, at der skulle bygges bro mellem regionen og kommunens indsats. Synes du så i dag, at den brobygning, som rådmanden altså her ønsker, den er lykkedes? Jeg synes i hvert fald, at vi er godt på vej.
Jeg tænker, at intentionerne er der, og vi arbejder virkelig for at være tværseksuelle. Vi tager til møder, når det er muligt, ude på psykiatrisk hospital, og de kommer ind til os. Vi prøver egentlig at sætte rigtig mange åben dialog-netværksmøder i stand nede i Psykiatriens Hus. Det her med at få lavet et sted, hvor vi får samlet tit mange af dem, som er primære på en eller anden måde i borgerens liv. Så det her med, at vi i hvert fald arbejder hele tiden forebyggende, det kan jo være mange ting. Det kan være forebyggende til, at man ikke har brug for støtte, eller i hvert fald mere indgribende støtte, men hvad er indgribende? Hvis det er fra bostøtte til boform, så er det jo mere indgribende. Det kan også være fra ingenting til, at man ikke behøves offentlig støtte. Så det her med egentlig, at forebyggelse, uanset om hvor man nu ligger henne, og hvad man nu har behov for, og det kan også svinge, det ved vi jo. Der kan også være perioder, hvor man har brug for noget mere end i andre perioder. Så det her forebyggende sigte, og tilbyde et sted, hvor vi kan hjælpe parterne til at snakke sammen. Den del er lykkedes. Det tænker jeg, vi har i hvert fald meget øje for det, og gør det. Alt var meget skrabet i begyndelsen, da I stod klar og fik at vide, at nu skulle I altså åbne der for 2 år siden. Der manglede jo mange ting, altså, og I var jo, det var et hus, der ikke helt overhovedet havde fundet sin ben at stå på endnu. Kan du prøve at forklare, hvordan det var i den tid? Ja, altså jeg tænker, det her med, at man ansætter alle på det tidspunkt, tror jeg, vi var 55, der mødte op inde i et rum, og var alle sammen første arbejdsdag til noget, vi ikke helt var sikre på. Hvad var det, vi havde sagt ja til? Vi havde sagt ja til noget, vi kunne se en værdi i hvert fald. Vi havde sagt ja til Psykiatriens Hus i Aarhus. Vi havde sagt ja til, at vi gerne ville arbejde med borgerne og prøve at lave større sammenhængskraft og de her ting her. Og I kom fra lidt forskellige systemer? Systemer og fagligheder. Og så sad vi ellers og kiggede på hinanden den første dag, jeg skulle lære hinanden at kende. Og så fik vi faktisk en måned til at tale værdier, tale tilbud, til at få snakket os ind på hinanden. Vi var ude forskellige steder, altså se andre tilbud, få idéer, stjæle idéer, alle de her ting her. Og så skulle vi så åbne huset der i februar. Men huset, altså det var jo, det skulle renoveres, så det var kun halvdelen af huset, der blev åbent 25. februar. Men det var også den dag, vi fik møbler. Altså, så det var, og borgerne var der og skulle overnatte den første dag. Og, så jeg tror, vi alle sammen var sådan lidt udfordret på, at vi lige pludselig skulle samle IKEA-møbler, eller hvad del det nu var. Så borgerne var der, altså dem, der skulle bruge stedet, var der, og I havde noget at holde nogle møder osv., men I havde ingen møbler? Altså. Nej, ikke mange i hvert fald. Men når jeg tænker sådan bagud, eller tænker sådan, så har vi fået noget foræret, fordi vi blev nødt til at hjælpe hinanden. Borgerne blev nødt til at hjælpe os. Der er nogen, der virkelig kan sige, yes, de har bare samlet næsten alle kontorstole eller reoler, vi har i Psykiatriens Hus, fordi de gik simpelthen bare til hånde. Så det der med, at vi var lige i hele den her opgave, på trods af, at nogen kom der jo, fordi de havde brug for hjælp og havde brug for vores faglighed og den ekspertise, vi har. Så det her med at være i det sammen, tænker jeg, at det er i hvert fald det, vi får at vide, den der ejerskab, den der, det er et rart hus at være i, det er, kom faktisk rigtig meget også fra den tid af, tænker jeg, for det tog tid. Det var ikke bare den første dag, det var jo en længere periode, hvor vi ligesom også var på meget lidt plads, fordi vi både havde borgere og personale og møbler og papkasser, og på et tidspunkt grinede vi lidt af. Der stod hele tiden en palle med et eller andet, der var kommet, og vi vidste ikke, hvad det var, så man begyndte bare at åbne og samle, og så tænkte man, der er vel nogen, der ved, hvor det skal stå. Men det var jo ikke noget, du var vant til. Du var vant til at komme fra et system, hvor man skulle alt forklare, og man skulle fortælle borgeren, hvad der nu skulle ske, og det ene og det andet. Ja, på mange fronter. Både det her med, at min erfaring har været meget sådan på myndighedsdelen, på beslutningsdelen, hvor det her det jo udføres. Allerede der er det forskelligt. Det vidste jeg jo godt, og havde tjekket ind på. Men på et myndighedscenter er der jo kontorer, der er jo møbler, der er jo en rollefordeling, hvis man kan sige det på den måde. Det er ikke fordi det er der ikke i Psykiatriens Hus, men jeg skulle da sådan lige gentænke. Jeg kan huske en episode, hvor vi havde jo ingen bakker eller vogne, og der skulle et ret stort møde, det er et langt hus nede i Psykiatriens Hus. Og jeg skulle fra køkkenet og ned i selvfølgelig bunden af det, hvor der er et stort lokale.
og rende frem og tilbage ind til to borgere, som var i overnatningspladsen, spørger, om de ikke skal hjælpe. Og altså, jeg havde jo det eneste, jeg tænkte bare, jo, og samtidig så tænkte jeg, ej, kan man egentlig tillade sig det? De er jo her, og de skal sikkert bare have ro, og det er jo også vigtigt, når de er i psykiatriens hus, at vi har styr på det. Og, altså, jeg blev sådan ramt af sådan en, ej, nu skal jeg også være professionel-agtig. Men det var så fedt, og det var rart at gå og snakke med dem, mens vi fik dækket bord, lærte jeg dem jo at kende, og de lærte mig at kende, og vi fik sådan egentlig bare menneske-til-menneske-kontakt. Så du lagde noget af det der er der, altså den ja. Der sådan, jeg er her, og du er der, og ja. Det skal vi lige, den rollefordeling er vigtig at holde fast i, den blev du ligesom nødt til at ja, jeg var lidt presset. Ja. Og jeg tænker, det var rigtig godt, for vi fik nogle gode snakke efterfølgende, hvor jeg så fortalte dem om alle de tanker, jeg nåede at lave på 20 sekunder. Mm. Og de grinede sådan lidt og sagde, jamen, de synes bare, det havde været fedt, at jeg sagde ja. Altså det her med, at de kunne være med til at hjælpe. Det her med at være en del af huset, få lov til at være en del af huset. Og sådan havde du aldrig oplevet den del af arbejdet. Du har været ansat ved Aarhus Kommune, ikke? I forhold til psykisk sårbare mennesker. Det er i hvert fald en rolle, når man går ind som myndighedsrådgiver, eller hvad det nu er, jeg har. Ja, det er bare en anden måde. Man er meget mere tæt ned i psykiatriens hus, og det er en meget sådan. Det, altså, når jeg går ind til møder og skal være faglig koordinator, skal jeg nok være den del, men når vi egentlig bare er ude i fællesarealerne og så videre, kan jeg være lige så meget Diana og snakke med borgerne om, hvad de nu end er. Og det er noget af det, der er lidt anderledes i dag, end i forhold til tidligere, altså, fordi I har et sted at være det. Ja, det tænker jeg faktisk lidt, og hvor vi får sat, det handler jo hele tiden om at få sat borgeren i spil med de evner, ressourcer og færdigheder, de har. Så det gør også, at når vi hele tiden sådan tænker aktiviteter eller samvær i det hele taget, hvad er styrkende? Altså, hvem har noget at give? For eksempel er der en, der er rigtig god til at sy, og der er en, der kan jonglere, og han vil rigtig gerne jonglere, fordi det her med at give noget videre, få noget glæde ind, få noget, som ikke at vi glemmer, at de er der, fordi der er noget, de har behov for, eller nogle udfordringer, men husker, at der er også andre ting. Så det her med, at vi alle sammen giver til det fællesskab. Hvorfor er det vigtigt i forhold til det her arbejde? Jamen, det er vigtigt i arbejdet, fordi vi egentlig arbejder sundhedsfremmende, kan man sige. Det ligger hele det her forebyggelsesfelt. Og det sundhedsfremmende kan jo være mange ting. Det er jo også bare glæde, eller lave musik, eller lave noget sammen, eller bare bryde de der fire vægge derhjemme og komme ud og være sammen med nogle andre mennesker. Og så er der selvfølgelig noget behandling, og der er også nogle samtaler. Der er også, det er jo vigtigt, at de kommer der også, fordi vi har en faglighed. Vi har noget, vi ligesom kan understøtte, være hjælpsomme med. Det drejer egentlig alt lige fra recovery-skolen og vores aktiviteter til overnatningspladser og til hjemme. Ja, fordi lad os så bare tage det et af gangen, for lige at få en idé om, hvad det er, huset indeholder. Sådan, jeg vil ikke tage alle detaljerne, men i hvert fald sådan de hovedelementerne i det. Og lad os da bare starte med overnatningspladserne, som du nævnte tidligere. Hvad går det lige ud på? Jamen, overnatningspladserne er der, hvor vi måske er mest, eller det står for egen regning, men mest tværseksuelle. Fordi der kan man sige, det er kommune og region, der ligesom er fælles om de her 16 pladser, der er. Vi har 16 værelser. Og de arbejder altid sammen. Der er altid minimum én regional og én kommunal, så de er jo sådan i makkerpar, kan man sige. Så kan der være flere på arbejde. Så på den måde, så hele vores overnatningspladser er sådan et fælles sted. Der er så forskel i, om det er en regional brugerstyret kontrakt, man får lavet, eller en kommunal brugerstyret kontrakt. Og det er noget i forhold til, at kommunen vi er selvvisiterende, fordi vi ligger over i det her udfører forebyggelsesfelt. Og den regionale, jamen, de kommer ud fra psykiatrisk hospital, så der er også noget behandlingsansvar. Så medarbejderne er sundhedsfaglige i den regionale, og socialpsykiatrisk i den kommunale. Så allerede der kan man høre, der er nogle forskellige systemer, der også kunne snakke sammen. Allerede der opstår der jo selvfølgelig noget interessant, fordi hvordan lykkes det? Så hvad er det så, brugeren, eller hvis man er patient, der kommer fra det psykiatriske system, og man for eksempel lige er blevet udskrevet fra den lukkede, og man kommer ned hos jer, hvad er det så, man kan bruge de her overnatningspladser? Hvorfor det er anderledes, end at blive indlagt på et lukket afdeling, for eksempel? Altså, det er sådan helt, hvad skal man sige, det er helt tydeligt, eller hvad skal man sige, det er ikke på et sygehus. Altså, kan man, de kommer ned i et hus, hvor det er væk fra hele den her behandlingsdel, at man så kan få behandling, eller der er et behandlingsansvar.
men man bliver ikke indlagt. Det vil også sige, at man kan tjekke ind på denne her... At det er der, hvor det bliver lidt forskelligt med regionale og kommunale. Jo, men hvis vi bare holder til, hvordan kan man bruge det, altså den her overnatningssted, altså i stedet for eksempel, og hvad er der forskellen på det at være på en psykiatrisk afdeling? Man kan gøre det tidligere, og jeg tænker, det er det, vi opfordrer borgerne til, det her med, at når de begynder at få impulser til noget, eller når det begynder at være, at de kan mærke, at de har været isoleret over en længere periode, kan man tjekke ind på overnatningspladsen. Det her med, lidt som jeg også sagde før, skifte fire vægge ud, og så øve sig i at gøre det noget før, så dykket måske ikke bliver så stort, som man er vant til at gøre, fordi at man enten måske trækker den langt, inden man kontakter psykiatrisk modtagelse, eller hvad det nu kan være, der på spil, inden man bliver indlagt. At her, fordi det er i det her forebyggelsesfelt, kan man gøre det flere gange, så man kan måske tage luften ud af noget af det, som plejer at være svært. Og det kan være meget forskelligt. Vi kan lige vise nogle billeder af, hvordan sådan en værelse ser ud. Og udover de værelser, som der er 16 af, siger du, så, ja. Hvor man altså lidt kan komme og gå. Man ringer selvfølgelig i forvejen osv., men man kan have en stående invitation til at kunne komme ind, ja. Hvis man får det dårligt hjemme i sin egen lejlighed og behov for lige at komme ind og vende. Ja. Uden at det er så omfattende, som det er med en egentlig indlæggelse, ja. Som, hvor man ligesom er oppe i en anden grad, om man så må sige. Og, ja. det lykkes så for nogen. Og man kan undgå, du var selv inde på i starten, så kan man, I har faktisk på den her måde med til at undgå en del indlæggelser, fordi at folk får lige taget toppen af det, der er slemt, og kan komme hjem igen, efter de har fået pustet ud hos jer i nogle overnatninger. Og vi kan også, I har også fået lavet sådan en hyggelig stue derude, lagermærke til derude at besøge i hvert fald, hvor der er nogen, der sidder blandt andet og strikker, og egentlig bare kunne have noget samvær sammen. Hvorfor er det vigtigt? Jamen, det er vigtigt, alle mennesker er sociale væsener, så det her med, at man egentlig er sammen med nogen, eller man bare er i et rum, hvor der er nogen, uden man behøver at være deltagende i det, kan være tryghedsskabende. Det kan også være tryghedsskabende bare det her med, hvis man har impulser til selvskade eller selvmord, eller misbrug, hvad der nu er ens problemstilling. Det her med at blive afledt, altså det der med at komme ud og egentlig få et andet perspektiv, end hvis man går derhjemme alene, eller går sammen med nogen, hvor det er uhensigtsmæssigt at gå sammen med, eller hvad det nu kan være. Og uden at man er inde i det der, hvor man havner i et hospitalsmiljø, som det kan være på den psykiatriske afdeling nogle gange. Ja, og man kan sige, at de skal være ret selvhjulpne i overnatningspladsen, så det der med, at man selv skal kunne tage sin medicin, man må ikke være misbrugende, man skal selv kunne stå for sin aftensmad, det gør også, at dem, som tjekker ind på de her pladser, synes, det er et rart sted at være, fordi man måske sådan har nogle lighedspunkter med dem, man er sammen med. Udover sengepladserne, så er der også, og det kan vi lige sådan hurtigt gå igennem, der er også det, der hedder åben rådgivning. Kan du lige sætte bare et par ord på det, hvad det er? Ja, altså det er jo en kommunal indsats, som er kommet, det er en paragraf, der er kommet her i 17, men hvor jeg sådan tænker, det er sådan en individuel socialpædagogisk støtte. Og de blev samlet nede i Sønderallé nu her på 1.12., men de har stadigvæk tid og telefontid og de her ting i psykiatriens hus. Men det kom så egentlig af, lidt ligesom ambulant, ligesom hjemmebehandling, vi også, at vi kan sætte ind ret hurtigt ved en samtale sammen med borgeren, hvad de kan have brug for. Det er en individuel støtte, der kan gives op til 6 måneder, så det vil sige, at det skal være til det her med, at det er noget, der skal kunne sættes i gang, eller klares, eller henvises til inden for 6 måneder. Mm. Så hvis det er for iboende, eller noget, der er for stort til ligesom at kunne klares inden for 6 måneder, er det stadigvæk bostøtter nogle af de andre. Men det her, det er sådan en... Det hedder... Man kan få noget hurtig hjælp til noget rådgivning, hvis man står i en lidt akut situation. Ja, eller overgangen fra indlæggelse til hjem, uden at man behøver så skal forpligte sig til mange års støtte, eller hvad det nu kunne være. Så er der aktiviteter i huset også, altså daglige aktiviteter, som gåture og noget idræt og sådan noget. Det har vi faktisk rigtig meget af, og det er jo pigerbordet rigtig meget af det også, fordi vi har jo 10-12 piger ansatte i huset. Så altså folk, der selv har erfaringer fra psykiatrien. Ja, lige præcis. Selv har for eksempel været indlagt og så videre, og så har så taget en tillægsuddannelse, hvor de så kan hjælpe andre med lignende problemer. Lige nøjagtigt. Og det er en kæmpe gave for det her med, at hvis man nu er lidt systemmand, som jeg nogle gange godt kan falde i, hvordan er det nu, vi plejer at gøre i kommunen, eller hvordan er det, vi plejer at gøre i regionen. Så det her med, at vi både har piger ansat og frivillige huset og borgerne, der også har en stemme, får vi hele tiden sådan, vi får hele tiden udvidet vores horisont, eller der er lige nogen, der sådan provokerer, eller fortæller, eller har et andet perspektiv.
Så vi holder det her lidt i kog, og det er stadig er borgernes psykiatrihus. Altså det er sat i verden for dem. Så det her med, at det er pigerbordet, aktiviteterne, det er både i forhold til interesse, men det er også der, hvor vi kan se, at borgerne har god erfaring med at snakke med nogen, der har netop brugerbaggrund. Det her med at skabe håb. Skabe håb, at man kan godt komme videre, eller der er muligheder, også selvom jeg har det, som jeg har det nu. Så det er mange forskellige ting, og nogle gange er det også bare rarere at snakke med en, som har prøvet noget af det samme, uden at det behøver også være, nu har vi prøvet det samme. Ja, eller man ikke skal sidde med en socialrådgiver. Ja, eller, lige præcis. Men en, om man så må sige, der repræsenterer systemet meget, men en, der måske er lidt tættere på den, de oplever som en selv, ja. Og kan genkende, hvordan det er at stå i den, og kan hjælpe en det rigtige sted i huset. Eller bare med snakke og så videre, ja. og så de aktiviteter, som I så har, kan forstå på jeres program dagligt. Nu er det så corona, ikke? Men, jo, ja. Så der er lidt udfordringer der, ja. Men så meget som I kan. Men aktiviteterne også, bare lige for at sige, har en virkelig vigtig funktion, for det er netop der, hvor både borgeren kan blive trygge ved huset, hvis de nu egentlig har brug for noget mere støtte, men ikke er klar til at sige ja til overnatning eller individuel, eller hvad det nu kan være, så er det en måde at ligesom blive introduceret til huset, eller få skabt noget struktur på sin uge, uden at man behøver at tjekke ind på alle de andre tilbud, vi har i psykiatriens hus. Så det har sådan en vigtig funktion i hele den her sundhedsfremmende proces, eller fokus, vi gerne vil have. Så igen, altså, der er mange ting, som vi stadigvæk arbejder med at få til at fungere, også mellem at få systemerne til at kunne tale ordentligt sammen og få givet den hjælp til borgerne og i det samme hus. Og du sagde lidt tidligere, at I har endnu ikke sådan, der er ikke sådan dokumentation på succesen. Det hviler meget på de tilbagemeldinger, jeg får fra brugerne og så videre. Er det rigtigt forstået? Eller gør man noget for at kunne påvise, at der faktisk er en effekt med psykiatriens hus, udover tilbagemeldinger for eksempel? Ja, altså vi har haft borgerdesign på det første år, som har samlet nogle informationer ind. Og så har vi egentlig haft forskeren Anne-Mette Dickmann. Hun har egentlig været med helt tilbage fra 2018 på chef det niveau. Og fuld ledelse og chef møder. Og så her i 20 var det meget sådan med fokus på medarbejderne og borgerne. Og har lavet et eller andet opsamling. Og den har vi til gode til ligesom at få præsenteret, apropos corona, de her ting her. Men der blev samlet op på både fra starten og hvordan... Ved, har du en idé om, hvordan den falder ud? Ja, jeg har heldigvis fået lov til at se, jeg var medarbejderne og borgernes tilbagemeldinger, og det er heldigvis det, de også siger til os, altså den her med, at det er rart, der er noget, der ligger inden, altså ligger i det der limbo, man nogle gange kan stå i, og inden man får det for dårligt, så er der faktisk et sted, jeg kan gå hen. Det her med, det er faktisk et rart sted at gå hen. Det er nogle gange bare en helt almindelig snak, helt almindelig menneskelig, man har brug for bare at snakke med den menneske, og andre gange, der kan jeg få noget nada eller noget blid yoga eller individuel samtale. Altså det er afhængigt af, hvor man er henne i det. Lige til sidst her, hvis vi lige skal kigge kort frem, hvordan ser du sådan psykiatriens hus de næste antal år? Altså hvad er jeres muligheder? Altså jeg ser jo psykiatriens hus som sådan en lille pige i kæmpestore gummistøvler. Altså vi har kæmpe potentiale, som skal oparbejdes hen ad vejen, og vi skal lige huske at have alle med, men jeg ser den her del, hvor vores brugerråd kommer mere til, altså hvor vi har brugere og piger ansat og ledere og alt det her, at det bliver boostet endnu mere, og hele vores kontaktflade til frivillige områder og civilsamfund, altså det her med, at psykiatriens hus bliver den trædesten, vi arbejder på og håber at blive ved med at være, så borgere, der måske ikke var klar til at gå direkte ud i et eller andet i samfund, øver sig og bliver klar, eller at vi hjælper til, at de får. Så det her med, at vi styrker den enkelte der, hvor den enkelte er i forhold til interesser, ressourcer, netværk, og så vi bliver overflødige. Ej, men altså den der trædesten. Så igen, så de kommuner, der lige nu sidder og overvejer, om man skal lave psykiatriens hus, som har muligheden for dig, hvor det giver mening, hvad vil du lige sige til dem? Jeg tænker, at man skal kigge på, hvad der er tilbud i kommunen, for det er vigtigt, også i en stor kommune som Aarhus, med så mange gode projekter, der også er, at man ikke bare gør noget af det samme, eller kommer til at gå ind over noget, som egentlig fungerede. Så det her med at få fundet ud af, hvad har den enkelte kommune allerede, og hvad kunne være det nye tredje, eller hvad kunne man optimere ved at samle det, eller styrke det ved at samle det. Så hvis man går i tankerne, så er det en god idé? Ja. Okay. Godt. Tusind tak skal du have, fordi du var med her.
Hej.